Det lader vel kameraen, eller? Nej, kun det sundgrå. Nej, det skal du sætte heller ikke. Lidt på. Den kører det egentlig en dag, som hastighed der. Så siger det, at det er sådan en lille mærke, så er det ikke. Så er det noget plads, det kører godt, så der er det ikke godt. De kan så ikke nå sammen, de kører kæmpe stort. Finde, det er mig, der er hele stedet, og den er finde, og de kører køre noget i det. De kan så ikke, de kan simpelthen ikke nå sammen. Ja, der går jo ud. Det har det også. Der er en, der er skidt her. Det var bare han her var jo. Det ser ud med at se, hvor jeg kører han. Der var han jo. Skal du fandme tage på ryg ned der? Det er ikke en træning. Nu på. Værsgo. Det er det ellers godt bagfra. Vi må få jagt efter et eller andet sted med en god bakker lidt. Der er for meget krattel derovre. Ser det ikke ud, så det går rimelig meget op? Jo, det tror jeg vist nok. Jeg kommer lige op her. Kommer igen.
Filmer du? Ja, ja. Det bliver godt. Smid kameraet. Der har en motor. Der er sådan 5 tøns really til at lægge det andet. Det er skært for sig selv. 5 tons. Jeg var også blevet frarådet, men høre det ville jeg ikke. Hvorfor skulle man også Der er det? nogle ting, det skal man lære på den overmål. Ja, men jeg havde også sjovt. Ja, det kan godt føre den skide med sig. Jeg kan også fortælle, at Jesper han er meget, meget imod den der motor. Men det er godt kun 20 tøns, den der. Hvad er det? Åh! Der er ikke Der er forholdstræk kun. Forholdstræk. Se det, mand. Helt min hjælptræk, det ligger over bilen. Ja, helt min hjælptræk, det ligger over bilen. Kør for helvede. Der var træt, man lige tager outbreak-chefen. Det er sgu lidt, mand. Jeg lavede den bare nu. Han bliver bare sætte ned i gang med vores mor. Ja, det er sgu bare alene med dig. Med mig væk. Det er godt, at begynde at blive noget tam. Ja, så en topskonsulent. Det kan man godt. Hvad skal man her? Det er særligt for noget helt knæp nu. Så det er nu en lille knæp her. Ja. Nå, okay. Så det er ikke noget at gøre, den der landnår, den kommer. Og den har altså vægt med sig. Ja. Ellers siger det bare godt nok småkage. Så har han den fordel af solkufanger både for og bag. Det virker bare. Og ridser i lakken, det giver charme. Det er meget charme, ikke? Det er ligesom de grå hår. Ja, det er også charme. Det er jo der, man lige vil have. Ja, det er det. Gråt guld. Så når jeg fandt fra, at det er en tur i by. Det er det, du har. For satan, det smager noget. Der kom blå lys. Kom nu, giv noget gas. Så er der med der bundgas. Jeg tror ikke, de tror, det er særlig godt. Like de kæres. Den der hejdung, der jeg synes, der er så fed.
Ja. De klister med, kan du købe? Kan man det? Det er... Jeg synes simpelthen, de farver, de er så gode. Ja, fandme godt lavet. Hvis du prøver, har du et ind på form senere, ikke? Jeg var lige derinde med. Ja, han har fandme lavet dyrsprøjle helt lort inde i. Nu er det jul. Der var heller ikke betalt ret længe. Nej, jo ikke. Det er heller ikke fint noget. Sådan. Ja, jeg tror det sgu er. Er grundfarven bare rød og hvid så? Ja. Er grundfarven helt rød? Nej. Den er bare hvid. Ja. Men de er rimelig store nu, det kræver altså også en... Jo. Jeg skal lige passe lidt på de der luft. Nej, altså klistermærker, det er sådan lidt det løvelse, der er remoulade, det siger der bedre her sløjt. Den var ny. Prøv at lave den bane her med en fæse. Den er fuldstændig. Bare for at få stress. Ja, så rykker. Der var en, han kunne godt lide den der luft af chokoladekombinationen. Det kan min nevø nemlig Jeg også. er fuldstændig fucking ligeglad, bare det er gratis, så skal jeg nok æde. Ja, det er også min liv, og det er gratis mad. Der er ikke noget, der hamler op med gratis mad. Okay, det er fordi, det skider på sådan et sigt, du får det gratis æble, så. Ja, du der, du spiser ikke derhjemme. Når vi er i byen, det er gratis, så æder. Og så skider du derhjemme hele lidt. Ja. Det giver også meget. Ja, det giver hygge, bare den har en god prøve. Der er ingen skam at sidde Med derude. pind. Det gør jo der bare lige her. Hvad er det, du vil? Altså, han nyt batteri i, den er godt dør. Skal med benzin? Det er tøft, men charge. For en pik. Og den var jeg ikke ret meget. Prøv lige at tænke det. Jeg har 6,5 kilo slæb rundt på. Ja. Det er nogle batterier, de er nok også brugt lidt. Men... Nå. Det er fra Rikke Silver, eller hvad? Ja, nemlig.